Hvorfor er det vigtigt at gøre professionelle køkkener mere bæredygtige? Hvorfor er det vigtigt at have et samlet fødevaresystem, som er mere klima- og miljøvenligt? Og hvad er et fødevaresystem egentlig? Det har alt sammen at gøre med den mad, vi spiser. Den mad, vi spiser hjemme, i børnehaver, på plejehjem, i fængsler, på tankstationer, i restauranter og på vores arbejdsplads eller uddannelsesinstitution. At spise bæredygtigt er ikke kun et spørgsmål om klima- og CO2-udledninger. Der er nogle meget store problemer i vores fødevaresystem, som kræver nogle komplekse, men også mere gennemgribende løsninger. Vi skal have et fødevaresystem, hvor vi producerer langt flere grøntsager, frugter og bønner, og langt færre dyr og animalske produkter. Til gengæld kan vi glæde os over, at de planter, vi skal have, produceres på en meget bedre måde, og dyrene får et mere naturligt liv. Vi har valgt, at vi slagter dyrene her på stedet, for at minimere risikoen for, at dyret bliver stresset, inden det bliver slagtet. Det synes vi for det første er synd for dyret, når de nu har levet så naturligt som muligt, hvis det skulle ende på en meget unaturlig måde på et meget klinisk slagtehus. Og for det andet så er vi meget fokuseret på, at vi laver et produkt, som smager godt, når det skal spises. De vigtigste overvejelser i forhold til bæredygtige måltider er først og fremmest, hvor de råvarer, man bruger, kommer fra, og hvordan de er dyrket og produceret. Det er vigtigt at tælle mere end emballage, transport, opbevaring og madspild til sammen. Et bæredygtigt fødevaresystem handler om at producere mest mulig mad på naturens præmisser. Det giver ingen mening at producere noget foder, som vi selv kunne have spist, putte dem ind i dyr for bagefter at spise dem. Biodynamikerne har lært os, at der er et fint cirkulært system, hvor køerne spiser græs, høns og grise spiser køkkenrester og hvad de ellers skal finde i jorden, og til gengæld får vi mælk, æg og gødning tilbage. I det fine system er der langt flere planter end dyr, og dyrene lever et meget mere naturligt liv. Den fordeling skal vi vende os til spejler sig på vores tallerkener, hvor der også er mange flere planter end dyr, og nogle dage er der slet ikke noget kød. Jeg synes, det er vigtigt, at vi ser på det, vi kan kalde for produktionsdyr, så ser om vi kan gøre noget for, at deres tilværelse bliver bedre. Vi har haft meget fokus på, at ting skal blive billigere og hurtigere og nemmere for os mennesker og for vores arbejdsgang. Dyrevelfærd er et gratis begreb, som alle kan bruge, om man er enig eller ikke enig i det dyrevelfærd. Men for mig handler det om, at vores dyr skal have et formål med at være her. Vores forbrug af mad er styrende for hele vores fødevaresystem. Transport og energi er begge til dels reguleret af stater eller andre demokratiske processer, mens mad og fødevarer helt bliver prissat og produceret på kapitalmarkedspræmisser. Og derfor bliver det udelukkende et spørgsmål om, hvordan maden kan produceres billigst muligt og solgt dyrest. Helt uden skelen til den ægte pris. Altså den pris, vi som samfund skal betale for at rydde op efter de skader, der er sket på vores hav, vores atmosfære, vores biodiversitet og vores egen sundhed. Som forbruger har vi et valg 3 gange om dagen med, hvordan vores tallerkener skal se ud. Men der er stadigvæk behov for, at der bliver taget et politisk ansvar for at skabe strukturelle ændringer i vores fødevareproduktion. Det batter ikke rigtigt, at du og jeg skal ned på kød og spiser mere plantebaseret, når vi som stat stadig understøtter mælke- og svineproduktionen med milliarder. Men vi går forrest i vores professionelle køkkener og bliver bedre til at udvikle fremtidens mere bæredygtige måltid. Som en gårdbutik i København, så er det meningsfuldt for os at præsentere københavnerne for det, byen og jorden omkring byen kan. Vil du have æble? Der er æblemost inde i køleskabet med sommerfugl på. Og vi finder det allermest meningsfuldt at sælge nogle varer, som er ganske kortrejste. Og ganske kortrejste betyder for os nålen i København, og så en 200 km radius, sådan lidt firkantet sagt, og at der ingen mellemled er. Vi vil gerne prøve at skabe en tættere forbindelse mellem byboen og land, så vi handler altså direkte fra bonde til bybo. Det er afgørende vigtigt, at vi får sat vores mad- og fødevaresystemer og den måde, vi producerer vores fødevarer på, mere på dagsordenen. Både den måde, vi oplyser og uddanner vores fremtidige landmænd, kokke og ikke mindst forbrugere på. I sidste ende handler det om den måde, mennesker bør spise på, for os selv og for vores planet. Jeg finder det dybt meningsfuldt at drive en landhandel
Og det, der er den primære driver for, hvorfor jeg har stiftet den her virksomhed, det er sådan set, at jeg ønsker at have et arbejde med noget ganske fornuftigt indhold. Og hvad er mere fornuftigt, end at sælge kvalitetsfødevarer frembragt af små danske og svenske producenter? Ja, det er sådan set det bedste, jeg kan finde på at lave. Det er at sælge noget, der skal ende i munden og give folk en god oplevelse. Så tænk over det næste gang, du spiser.